Hej og velkommen til. Mit navn er Mads Weidemann. Jeg holder her i Røde Skov ved at køre sammen med drengene fra Black Snow. Og vi har simpelthen haft det så sjovt sammen, så vi har besluttet os for at indgå et samarbejde. Og hvem er jeg? Jeg har kørt professionel downhill mountainbike siden 2008. Sidste år blev jeg europamester, og i år der satte jeg på at gøre et super godt resultat til VM i september. Sideløbende med min downhill mountainbike karriere, der kører jeg mountainbike teknikkurser rundt i hele landet. Og hvordan kommer samarbejdet så til at fungere mellem Black Snow og mig? Jeg kommer til at være deres ansigt udad til. Jeg kommer til at hjælpe dem med at have et super fedt sortiment med de fedeste, lækreste mountainbike-produkter. Beklædning, sko, måske lidt håndtag og pedaler. Der kommer til at være køreteknisk tips, hvordan du bliver bedre på din mountainbike. Der kommer til at være konkurrencer. Og der kommer sågar til at være mulighed for at vinde en teknik-session med mig. Jeg glæder mig super meget til at være en del af det her. Og jeg håber, du glæder dig lige så meget til at modtage en masse fede nyheder og en masse super lækre tilbud. Vi ses!